Undskyld, må jeg sætte mig her? Ja. Din undskyldning er jo skråt op, kære du! Først inopererer vi en vævsudvider. Senere erstatter vi vævsudvideren med et implantat af silikon. Så er det 16. Banko! Og vi har aftens første vinder. Som om, at luften er fuld af fine og lovende begyndelser. Kan du mærke det?